Hvornår skal du vise det der? Det er filmen om tv-serien. Det der er sket, der er kommet en underlig kloning mellem min egen privatperson og figuren. Jeg hedder faktisk Mads, men de fleste kender mig som Fischer. Jeg har svært ved selv at lige at finde ud af det i øjeblikket. Alt kan ske. Okay. Det bliver super spændende. Se med. Okay. Vi holder fast. Bortset det, så drop Hostler og så køb Voluptuous. Voluptuous? Ja, Voluptuous. Det er for svært at udtale. Det kan jeg aldrig huske, når jeg står der. Jeg skal have. Og så bliver man nødt til at se Hostler alligevel. You should be in the movies. Ja, jeg synes, du er enormt fokuseret på det rolle. Det er faktisk ikke. Fischer, for helvede, dør du eller dør du ikke? Jeg dør ikke. Altså, jeg ved ikke, om jeg dør, men vi kan ikke finde ud af det endnu. Det, der sker, det er, at det er åbent. Det er et åbent manuskript. I virkeligheden skal du spørge Henning, han har læst det her. Det er sgu da Johnny Open. Ja. Hey, John. Det er der ingen år. Dør du eller hvad? Dør du? Ja, det kunne du lige at vide. Og hvis du venter med at udsende det her, ikke? Det får ikke mere. Brækker du et ben eller hvad? Bare et skinben, en lille finger eller et ribben? Brækker noget eller? Det må du sgu da vide. Ja. Det skal være dig, der er med til det. Der er en chance for det måske, jeg ved det ikke. Hvad med ham Fischer der? Dør han eller hvad? Dør han? Er der nogen, der dør, mand, vi kender efterhånden? Er der nogen, der dør? Lige op til jul, eller hvad? Lige op til jul. Ja. Nej. Jesus blev født, så meget kan jeg sige. Det er jo glædeligt. Ja. Det er ret. Nå, men tak, John. Du vil ikke lige sige som Bamse ved hurtigt? Nej. Ikke i dag, du. Man kan sige, når Katrine siger, at man skal forholde sig ret stille, så betyder det, at man skal være fuldstændig stille, fordi vi skal have optaget dialogen rent i det her tape. Stop det, vi skal have det ind. Hvad skal du så lave bagefter? Og hvorfor kalder folk dig Mads? Hvis du nu kommer med Anna og Lotte for eksempel, ikke? Hvad vil din rolle så være helt præcis? Det vil være pædofil, det er der ingen tvivl om.